Jeg skal lige tjekke mine skins. Jeg skal lige se. Kom nu i gang. Okay. Ved du, hvornår runden går i gang? Godt du. Jeg er her, hvor man stemmer. Nå. Kan du finde mig? Ja, stemte lige. Jeg er et lyserødt skin. Ja. Du står lige ved siden af mig. Hvorfor har jeg ikke noget tøj på dig? Sådan der. Vi nu bare nu. Jeg blev sheriff i første runde. Ja. Jeg blev... Du blev almindelig. Get off me. I don't like you. Get off. Du fucking stille, hvad er det? Kom væk fra mig. Kommer morderen? Er du sikker? Ja. Jeg kan sige til dig, hvad morderen er. Fuck! Nej, Stella, jeg er ikke bange. Stella, morderen er efter mig. Stella! Hvem er den? Hvem er Jeg tror, det er en alarm på med brunt hår. Fuck, Stella. Alle mennesker er efter mig, Stella. Ja. Det er irriterende. Stella? Jeg tror sgu lige, jeg så morderen der. Med en kniv. Au. Jeg døde. Hvor? Ja. Hvem er det, der er morderen? Nå, hende. Ingen af jer så lige det der vel på YouTube? Nej. Tak. Møllepyt? Det er noget pyt. Du er lige væk. Vi trækker. Lad os se. Stella. Stella, der er nogen. Stella. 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 Hvad fuck? Stella, jeg har fået et nyt skin på. Klar til at se det. Jeg står... have det samme skin på. Jeg står sgu også lige foran dig. Og du må godt grine af det. Stella, jeg fandt det inde ved min indet. Hurry. Der hvor man har skins. Det har jeg også. De har byttet mit yndlingsskin ud med et nyt yndlingsskin. Det er nogle pæne skins. Elsker du det her skin, jeg har på nu? Møllepyt? Det er noget pyt. Har jeg spins? Jeg har 2 spins. Jeg har 0, fordi jeg allerede har brugt min. Jeg var ved at spinde. Hvad vandt jeg? Det ved jeg da ikke. Heldigvis har jeg ikke brugt mit sidste spin endnu. Jeg vandt kroner. Nej. Jeg vandt 1 milliard. Må du se mine ting? Svær jeg har. Prøv at se. Jeg har 2 af dem der, 2 af dem der. Må jeg få en af dem? Og så har jeg også det der lås. Må jeg få en af dem? Jeg har det her, den der. Og så har jeg også min underkleje. Nice. Nej, den har jeg traded, tror jeg. Ja. Hvad blev du? En skid. Hvad blev du? Ikke en skid. Stella, jeg gemmer mig allerede. Køb. Stella, jeg har allerede gemt mig et sted. Der er en and, Stella. Der er kraftedeme en and inde ved mig. Okay. Men fuck is... Shit. Moder. Man skal bare lige... Jesper, Fuck! kroner. Jeg vil gerne have det der skin. Bare for sjov. Det har jeg. Jeg kan ikke lide det, bare jeg vil bare have det. For at have nogle skins. Flere skins.
Lad os se, hvad man kan købe for skin. Møllepyt. Det er noget pyt. Er det det der skin, du har, Stella? Det her til 100 kroner? Ja. Jeg købte det bare for sjov. Bunny, bunny, bunny. Jeg skal have det her kaninskin på nu. Bunny, bunny, bunny. Yes, elsker du mit bunny-skin? Vi tager en mere runde, så er det fint, ikke, Stella? Så stopper jeg den her video. Møllepyt. Det er noget pyt. Jeg har sheriff-ting igen. Silja, der er en, der er nøgen. Nice. Der er en, der er nøgen. Hvad fuck? Jeg ved sgu godt, hvad morderen er. Jeg ved godt, hvem det er, men jeg ved ikke, hvor. Det er ham der. Jeg ved. Kan du lige holde øje med, hvor han er? Jo. Okay, tak. Han render rundt, jeg ved ikke hvor. Han er på vej hen til... Han er inde i køkkenet. Okay. Nu går han ud derfra. Han er... Au. Jeg døde. Pisser lort. Nej, fuck it. I love this skin. So much. Jeg skal under stemmestiller. I know. Lille bit. Jeg gik derind, og så skulle jeg spawne jer et andet sted. Jeg vil hellere have den her. Den er sjovere. Det er den, vi starter med. Og this one is my... Det her er min søster. Er du nøgen? Ja. Kig på min skærm. Se min skærm. Alle kan se, du er nøgen, Stella. Nej, for jeg er ikke nøgen. Det er din. Der er ikke lugtet ordentligt. Okay. Hvad blev du? Hvad blev du? Ikke en skid. Kom væk fra mig. Så er du overhovedet at komme over. Jeg ved ikke engang, hvor du er. Men jo. Jeg skal bare lige finde Stella og dræbe hende. Der kan jeg lade spise jer. Jeg leder efter. Frida, du må ikke bruge den, imens den så til ladning. Hej, mand.